Hej folkens! I dag skal vi til at gå i gang med noget, jeg har snakket om et par del gange, jeg gerne vil gøre med den her printer her. Nogle af de to ting, jeg gerne vil have ændret på den, det er et, det er en kapacitiv sensor til den, sådan så den kan detekte, hvor tæt på den er på bedden og selv levele den. Og der har jeg faktisk allerede printet nogle af delene ud, det er sådan holderen til den, og jeg er i gang med at printe sådan en anden, hvad kan man sige, en anden del af den, i stedet for den her, der skal holde ventilatorerne og sådan noget. Den skulle vist være en rigtig nice en, som mange har anbefalet. Så den prøver jeg at printe en ud af. Jeg mangler selve den store klon og en enkelt anden del, hvis det også lige nu. Jeg mangler lidt små ting lige nu, der skal printes. Men det bliver altså ikke et helt stort problem, og det jeg egentlig gerne ville sørge for, det var også at kunne begynde at lave lidt timelapse af det, som jeg ikke har mulighed for lige nu. Eller jo, jeg har mulighed for det, og der er nogen, der har pointeret rigtigt, men jeg kunne for eksempel bare stille et GoPro op lige her. Og ja, det er en meget, meget fin løsning med GoPro, men lidt issued med at bruge en GoPro, det er, at den bare optager, du ved, uafbrudt. Det samme, hvis jeg tager det her kamera og bare stiller det til at optage en hel video. Ulempen ved det, det er, at du kommer til at få alle de her bevægelser med armene, og den her går altså frem og tilbage hele tiden, så det bliver mega ustabilt. Men når du bruger Octoprint, så har der faktisk nogen, der har lavet et rigtig nice plugin, der hedder Octolabs. Og det plugin har en mulighed for, at den for eksempel ved hver gang, du skifter lag, med andre ord, når du har lavet et helt nyt lag, jamen så kan den bagefter flytte hotenden over til et bestemt sted, og pladen til et bestemt sted, og tage et billede. Og på den måde, der får du en timelapse, hvor det ligner som om det her og det her står stille. Og det kan du sgu se så godt ud. Altså de gange, jeg har set nogen lave det, det ser virkelig, virkelig fedt ud, og det vil jeg virkelig gerne prøve på. Sådan noget, som du kigger igennem din webbrowser, der kan du se, hvordan printeren klarer, så du behøver ikke gå over og tjekke og sådan noget. Det lyder mega nice. Men jeg har her en Raspberry Pi 3, og det er fordi, det vil ikke give mening at bruge en 1'er til det her. Det er alligevel noget lidt mere krævende, vi skal gang i, så en 3 er helt klart det bedste valg der. Og der har jeg det SD-kort, jeg har brugt til den før. Vi har brugt den som sådan en multimedieboks til TV'et, som til at afspille anime med og sådan noget videre. Og problemet er lidt, jeg skulle få det SD-kort ud, så i stedet for at finde en pincet, der brugte jeg bare sådan, du ved, den der lille filagtige ting, der er på en, hvad hedder nu sådan en der, sådan en negleklipper. Jeg kommer til at stabbe den. Jeg ved ikke, om I kan se det. Der er et hul. Så den virker ikke mere. Så RIP 8 GB SD-kort. Heldigvis har jeg jo flere SD-kort end bare. Det er jo ikke det eneste SD-kort, jeg har. Og det ene af mine SD-kort ligger faktisk i den her Raspberry Pi, som ikke ligger det mest attraktive måde lige nu. Den her Raspberry Pi er min printserver til min Zebra Label Printer. Og grunden til, at jeg bruger den her, det er simpelthen fordi, at det giver mig muligheden for at bruge den her Zebra Label Printer her til at spytte labels ud automatisk, hvilket er super, super praktisk, selvom vi sender pakker. Og det er fordi, den har ikke noget som helst wifi eller noget som helst. Den er udelukkende USB og seriel og parallel port. Altså, det er old school as fuck, det her. Altså, ja, du kunne godt købe sådan en model her, der havde wifi, men det er altså, jeg tror, det er sådan 4.000 kroner mere, bare for at få wifi. Når du så bare bruger en Raspberry Pi, som der gør det præcis samme. Og erstat den her, så den kommer til at forsvinde, og så kommer den her til at overtage opgaven. Og den har jo dejligt 4 porte, det er fordi problemet med den her, den har faktisk kun 2 porte, og den ene af dem, den bliver brugt til et, det er sådan en wifi-adapter, og den har jo indbygget wifi. Så det er jo super lækkert, at der kommer der til at have mulighed for at sætte den her til. Jeg har mulighed for at sætte 3D-printeren til, et webcam til, og så har jeg faktisk også mulighed for at sætte en ekstra enhed til, og der har jeg faktisk overvejet en anden ting, jeg har, jeg ved ikke, om I kan se dernede, det der, det er min Star M-Pop, det er sådan en, hvad kan man sige, næsten en kasseapparat eller sådan noget, og den har sådan en bongprinter på sig. Jeg kunne faktisk godt finde på nemlig at implementere sådan, så at når jeg får en ordre, at når vi får ordre på vores webshop, at den kan printe dem ud her, så vi kan sådan se dem og pakke dem ud for det, i stedet for at bruge den store printer her til at printe A4-ark ud med. Mega nice, for det er, at den her ligger allerede tændt 24-7, og det gør den her printer også, og der er nogen, der tænker, at det er ikke mega dyrt, Robin, at have sådan, du ved, en Raspberry Pi, en label printer og en normal printer liggende tændt hele tiden. Og nej, det er faktisk ikke så galt igen. Jeg har faktisk regnet ud, at det bruger omkring 100 kroner om året i standby-strøm. Og ved du hvad, det er ikke særlig slemt, når man tænker på, hvor meget tid det sparer mig, at de her, de bare er klar altid. Og så gør det ikke så meget, at jeg bruger den her, fordi at, den bruger ikke ret meget mere strøm, end den her gør. Den bruger basically det samme. Og så kan den faktisk komme til at lave 2 opgaver i stedet for. Hvilket jo er mega nice, i stedet for, at den ligger der kun, den laver bogstaveligt kun én ting, og det er at printserve det her, så
Hey, det er super lækkert. Så skal vi bare gå i fuld gang med at få installeret noget, eller få kopieret indstillingerne her, og få installeret Octoprint på Raspberry Pi 3'eren, så at vi bagefter kan gå i gang med det. Ah, for at komme i gang med Octopi, der skal vi installere det til vores SD-kort. I det her tilfælde et micro SD-kort, fordi det er det, en Raspberry Pi 3 bruger. Jeg har allerede fået hentet den, og det kan du hente ved bare at søge efter Octoprint, så finder du det der med det samme, og den ligger inde som noget af det allerførste på deres hjemmeside. Og det her, den tager du simpelthen bare gennem et program som Etcher, som der er et program til at lægge en image-fil over på en USB-enhed, og så trykker du bare Flash. Og ja, så vil den her egentlig bare begynde at starte, og så kommer jeg tilbage, når den er færdig. Og så skal vi nemlig lave en enkelt ting mere på computeren. Sådan der, så er det på. Og det eneste, der skulle ændres, det er inde i den her, der hedder Octopi VPA Supplicant, eller sådan whatever. Der skal du lige sætte dit netværk ind. Jeg kan desværre ikke hjælpe dig helt så meget, fordi jeg kan logisk nok ikke vise dig mine egne netværksindstillinger, men det er meget, meget simpelt ind i den. Så der skal du bare lige ind og ændre det, og du kan så skal gerne bruge noget som Notepad++, eller Sublime Text, eller whatever. Så næste step er at tage det ud og proppe det over i vores Raspberry Pi 3 og få bootet den. Sådan der. Så sætter vi lige vores webcam til. Det er bare sådan et gammelt livecam fra, ja, fra Microsoft af. Og så har vi sådan her. Og det gør vi bare lige på bordet lige nu. Jeg lader lige være med at lade den over, lægge den over til selve printeren, fordi det er mere her for at teste, virker det her rent faktisk, eller har vi gjort noget forkert, eller whatever. Så der er en grund til, at jeg sidder og propper den over til printeren, hvis den alligevel ikke dur. Så lad os lige prøve det, for vi skal alligevel til at logge ind på den, og lige ændre sådan noget som rootkoden og så videre på den. Så vi skal ind på den her adresse, og det er selvfølgelig forskelligt, alt efter hvad dit netværk vælger at give den for IP-adresse. Sådan her. Jeg siger, yep, det må gerne connecte. Og standard, det er Pi, og så er det Raspberry. Sådan der. Det er standardkoden, og den er en meget, meget god idé, man lige får ændret, fordi at hvis der er nogen, der fik lov til at komme ind på dit netværk, så kunne de potentielt faktisk brænde hele dit hus ned med din printer, fordi du kan jo bare sætte den til at blive uendelig varm, teknisk set. Og ja, hvis du er meget uheldig, så kunne du lige pludselig have noget, der bliver ekstremt varmt, og der sker andre fejl, bla bla bla. Du kan gøre så mange ting med sådan noget her, hvis du kan styre dem, som du har lyst til. Så en meget god idé lige at tage og lige skrive password her, og så kan vi skrive vores nye kode, og den har jeg selvfølgelig ikke tænkt mig at vise til jer. Haha. Sådan her. Så jeg kan simpelthen bare ind på samme IP-adresse på min webbrowser, og nu er vi inde i setup'en. Så det er jo gået meget fint og meget hurtigt for at komme herind. Så det første vi gør, det er, at vi kan trykke next, og det er, at vi skal sætte et password til vores print, til selve Octoprint interfacet. Og der kan vi også, slå lidt fra, men du ved, igen, hvis nu det skulle vise sig, at din router for eksempel vælger at leak Octoprint til internettet eller whatever, så like, du køber en risiko ved det, så find et godt brugernavn og kodeord. Ja, lad os bare sørge for, at der er en blacklist på pluginsene, det er også i orden. Hvis vi har lyst til at bruge Cura Engine, det er fordi, at der er også mulighed for bare at sætte nogle print direkte ind på den, og så sørger den selv for at starte dem, så selv for at slice dem. Men i det her tilfælde her prøver vi at bruge bare Cura på computeren, fordi det er lidt nemmere, og der har vi lidt mere kontrol over det. Så går videre her. Vores default printer, og der har vi mulighed for at fortælle, hvordan printeren den er. Den er 220, 220, 250 her. Lad os bare kalde den her for Ender 3, og det er en Ender 3. Og de her indstillinger her, vi sidder her, er egentlig basically mest til, hvis du har for eksempel den til at slice selv. Så meget af det her betyder egentlig ikke det helt store, lige med printer profilen, medmindre du bruger den indbyggede slicer. Så er vi nået til finish, og ja, så lad os prøve at trykke færdig. Og så er vi inde i Octoprint, og lige nu der kan du se, at der er ikke nogen printer slået til, så den aner ikke, hvad varmen er, alt der, fordi den ikke sidder til noget. Den står som en offline. En ting, jeg har meget lyst til at vide, det er, hvis nu vi går ind her, og kan vi se... Jo, hey, så her kan vi se, at kameraet virker. Så det er jo rigtig godt, at vores webcam det virker. Det er jo lige præcis det, vi gerne vil have. Så en af de ting, vi super, super gerne vil have, og super gerne vil prøve at teste, det er Octolabs.
Octolabs giver os mulighed for at lave nogle ekstremt fede timelapses. Og ved at trykke på den indstillingsknap på toppen, og så Plugin Manager, der kan vi sige Get More. Og så søger vi efter Octolabs og trykker Install. Så det er sådan meget, meget, meget nemt, ikke? Og så burde den få installeret Octolabs, og med det, der burde vi få muligheden for at lave nogle fede timelapse, hvor at det hele bliver sådan stabiliseret på sådan en nice måde og sådan noget. Så det ligner faktisk, at vi næsten allerede er ved at være klar til at tage den her lille Raspberry Pi med over. Det eneste, der lige er med den, der skal gøres, det er, at jeg skal installere noget andet på den, fordi at den også skal fungere som en printserver for min Zebra Label Printer. Og der er den nemmeste måde, det er, at jeg lige gør det, inden at jeg flytter det over og lige får installeret det, der hedder COPS. Sådan der. Nu er det sat op, det her. Og lige nu sidder det webcam på den mest ghetto-ass løsning nogensinde. Det med, at den sidder altså fast med noget gaffatape lige nu. Men det gode er, jeg ved ikke om jeg bemærker, men det her, det er altså et skab. Det her, det er sådan et, et vitaskab eller sådan noget. Så det betyder med andre ord, der er de her små huller. Så vi har faktisk mulighed for at designe et 3D-print til det webcam der. Fordi man kan nemlig skrue den af foden. Så der er direkte et skruehul og hele lortet jo. Så det er jo pisse nemt, hvis vi skal lave et 3D-print til det, som bare lige kan klikkes ind i. Og så kan vi selv justere højden og sådan noget. Så det er helt klart et 3D-print, vi skal lave for at gøre det her nemmere. By the way, jeg ved ikke, om vi lægger mærke til det, men den er i gang med at heat. Og det er altså gjort gennem Oxoprint, har jeg sat den til heat. Så det virker. Det ser ud til at virke rigtig godt, faktisk. Og jeg kan faktisk sidde i Cura lige nu, som er den slicer, jeg bruger lige nu. Der kan jeg faktisk sidde og se det webcamet, det ser. Og det er jo mega amazing at kunne sidde og følge med i webcamet, hvordan printeren klarer sig. Hvis nu det bliver noget værre lort, det her print her, jamen så kan jeg se det på webcamet, så kan jeg bare stoppe den, så det ikke kommer til at spille en masse plast. Det jeg er i gang med at printe lige nu, jeg prøver at printe, det er en ting, som der kommer til at være en stor hjælp for os. Godt nok er det lidt noget fis, fordi jeg har faktisk allerede printet den her lille en af dem, som skal bruges sammen med, med den her. Hvad det her helt præcis er, jamen det finder I nok ud af. Jeg kan i hvert fald sige, at det er en hel erstatning af den her del her af extruderen, som skulle lave en meget bedre, hvad kan man sige, sådan fan grip og sådan noget shit. Så den har jeg fået printet mounten til, en sensor mount, og den del skal holde ventilatoren, der sidder der, og som der nu skal køle extruderens heatsink ned. Så der mangler lige to dele mere, så har jeg alt, jeg skal bruge for at samle den. Jeg prøver at printe sådan en holder her, som kan sættes på direkte med det samme. Fordi det skal vi også have sat på, sådan en holder, og det kunne nemlig hjælpe os rigtig meget med at få printet til at stikke osv. Men det kan godt være, at jeg sidder i gang med at lave mig selv en total bjørnetjeneste ved at gøre det, fordi de her dele her er faktisk blevet printet rimelig fint ud. De fejler intet. Så måske kunne det være, at jeg bare skulle printe ved klon og det andet. Anyway, nu prøver vi, og jeg har sat Octolabs til, så vi kan se, om vi får et pænt timelapse. Og vi kan godt se, at det er ret mørkt, så jeg skal virkelig også bare have installeret noget LED-lys oppe i toppen. Det er jo dejligt ved det. Den strømforsyning derover er en kæmpe 12 volts, ellers er det 24 volts strømforsyning, jeg er ikke helt sikker. Men hvis det er 12 volt, den strømforsyning er på, så har jeg LED-strips lige her, som der er til 12 volt. Så du ved, rimelig simpelt, hvis det er, at vi skal, hvis det er det, så har vi i hvert fald helt klart allerede det hele på plads der. Så ja, lad os lige få den heatet op, og så ser vi, om det hele kommer til at køre, så kan vi bagefter se, om timelapsen bliver sej, for den skulle blive stabiliseret, hvis jeg ikke har tastet noget forkert. Så det bliver spændende. Det hele tager også bare, om den er ordentligt levelet nu, og så videre. Jeg kan se sådan, hvad webcamet ser lige nu. Og der kan jeg faktisk se, hvordan printet går, og det ser ud til, at printet går rigtig, rigtig fint. Men især fordi den laver faktisk et hul i midten af den her lille ring her, hvor at sensoren skal sidde. Og der er der så support indeni, og det ligner faktisk, det går sådan rimelig okay, men det bliver så spændende at se, når den kommer op til den endelige del. Det ærgerlige er, at der desværre virker Autolab, eller Octolabs ikke. Og det er der en grund til det, fordi jeg havde bare valgt en printer, der skulle minde nogenlunde om den printer, jeg har. Men det der er med den, det er, at den lige nu gætter på, at XYZ-koordinaterne vil være relative. Og som I nok kan se her, så ser jeg, hvordan G-code den udspytter. Jeg kan se, det der er ikke relative koordinater, det der. Det er absolute koordinater. Så på den måde, der er den helt ude af skide, altså den har ingen idé om, altså, hvad der sker. Altså den er jo helt forkert på den. Så det der skal ske er, at man faktisk herinde, der skal man ændre det til, at den er bare absolute, fordi det er absolute steps, den bruger. Så det er det, vi får ikke nogen sej tegne ved siden her.
Men så må vi jo prøve noget andet. Prøv at se der. Er det ikke nice? Det er lidt sweet. Især når man tænker på, at wifi'en inden den er virkelig dårlig, så er det der faktisk rigtig, rigtig acceptabelt. Og prøv at se. Prøv at tænke det der billede der, ikke? Samtidig med, at man sidder med og kan sidde og se det. Det ville være amazing. Og oh, by the way, hvis du undrer dig, hvorfor min mikrofonkvalitet har været mega, mega skod under hele den her video, så er det fordi, jeg var kommet til at vælge mit headset-mikrofon. Jeg er faktisk rigtig glad for, at den i det hele taget har lavet noget for min headset-mikrofon af, så i det mindste er der stadig lyd på alle mine klip. Men yeah! Nå, vi fik desværre ikke en timelapse ud af det, fordi der var den der fejl der i opsætningen. Men den her, det skulle gerne være den, og den har noget support-materiale under sig, vi lige skal hide af. Lige fjernet. Men ellers, den er faktisk printet egentlig meget fint, den her. Og lige se, kan man nemt fjerne det her support her, der inde i midten. Det var faktisk ikke så slemt. Når du tænker på, at den her, den er blevet printet med en rund cirkel her, så er det faktisk blevet egentlig meget fint. Der er en lille smule, der skal fjernes ned i bunden, men ellers så ser det egentlig meget godt ud. Så nice, nice. Skal vi lige prøve at sætte et enkelt print mere til, hvor at vi rent faktisk får en tilemap den her gang her, fordi at, du ved, det er faktisk vi har sat ordentligt op, så I lige kan få lov til at se, hvordan det ser ud. Sådan der, så har den prøvet at printe den del, og I kunne se, der var sådan en lille timelapse, og ja, kvaliteten var ikke så god, ved du hvorfor. Jeg havde faktisk sat den op til, at den skulle køre i 720p. Problemet var bare lidt, at den faktisk, jeg havde glemt at uncomment en linje, så nu er den faktisk i højere quali. Så næste print, vi laver, kommer til at være i langt bedre quali, selve timelapsen. Og det her, det er en del af den her replacement til den her. Så det var bare det, den, jeg lige har fået printet, den del, der skal bruges til den her. And anyway,